Og jeg er ansat i Forenet Service, og hvor vi i Forenet koncernen er lige knap 11.000 medarbejdere. Forenet Service, det er jo rengøring, kantinedrift og ejendomsdrift. De løsninger, vi har igennem Nortech, det er jo, vi har vores hovedvaskeri her i blandt andet Aarhus og i Fredericia, hvor vi vasker til et bredt vifte af vores kunder. Men vi har jo også ude på mange af vores skoler og større private virksomheder, hvor vi har vaskemaskiner ude, hvor vi vasker på selvpladsen. Det bedste løsning for os er helt klart at lease, fordi så har vi heller ikke alle de her penge bundet ude i vaskemaskiner. Vi betaler det samme beløb hver måned. Så det er en rigtig god løsning. Vores samarbejde startede tilbage i 2021, hvor vi overtager kontrakten på TDC i Midtjylland, og der har den tidligere leverandør en vaskemaskine igennem Nortech, hvor Lars ringer til mig og spørger, om vi ikke vil køre videre på den der. Den tager jeg ind, og så kommer vi i gang der, og så er det jo bare at udvikle sig derfra. Det samarbejde, vi har med Nortech, det er med at kalde partnerskab, hvor vi har området, altså hvis jeg skal starte en ny kunde op, jamen så tager vi fat i Lars, og så snakker vi om, hvad er behovet derude. Vi sparer jo i og med, at vi ikke selv skal have folk ud og alle de her ting med opmåling, og er der strøm nok, hvad skal vi bruge af de forskellige dimser til, for at kan tilslutte de her vaskemaskiner der. Og der har vi jo Lars og Nortech til at håndtere hele den opgave. Jamen, vi har været rigtig glade for den serviceaftale, vi har med Nortech. De er fleksible, og de er her til de aftalte tider, og gerne også mange gange før. Det er den tid, de skal være her på. De maskiner, vi typisk får for Nortech, det er jo som regel altid nye maskiner, men vi er også helt klar over, at til tider, så får vi maskiner ind, som ikke er helt nye, men vi ved altid, at de er gået igennem, så de altid er brugbare og står som forholdsvis nye maskiner i det her. Og det er vi helt tilfredse med, så vi ikke bare smider ud af noget, der virker.